Når man er 3-6 år, så starter ballettimen i en cirkel, hvor vi varmer op, og derefter går vi på diagonalen og på linjer og øver andre formationer. Når man er 3-6 år på balletkompagniet, så er det rigtig sjovt at gå til ballet, og alle kan være med. Vi stimulerer børnenes naturlige danseglæde, og vi hjælper dem med at udleve den. Vi giver dem udfordringer, og vi lærer dem at bevæge sig til musikken og har fokus på den grundlæggende teknik. Vi laver rytmiske øvelser, og vi øver børnene i svære krydsbevægelser. Vi giver dem mulighed for både at få rørt sig, men også at lære at tage imod undervisning. En balletteam afsluttes altid med kompliment, hvor pigerne de nejer og drengene de bukker. Vi bruger tid på musikken og musikforståelsen, så børnene de lærer at tælle musikken samtidig med, at de danser. Og så finder vi også på at lave balletstopdans, og altid har vi det sjovt med ballettrinene.